Åh, hvad? Det var... Nå, mig. Jeg bruger bare lige min supporter creator kode Jackson2030 i itemshoppen. Fordi så når man går ind og køber skins, som for eksempel sådan her, så støtter man nemlig mig, fordi se, så står sådan this... Præcis, mand. Jackson2030 i itemshoppen. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Det vi skal i dag, det er, at vi skal se på mit setup, fordi jeg har egentlig lidt gjort det som sådan en årlig ting. Men sidste år, 2018, der tror jeg faktisk, jeg glemte at lave en setup-video. Og jeg har altid sagt, ved du hvad, der skal nok komme en setup-video, men jeg har lige bestilt nogle ting. Så jeg vil helst ikke lave den endnu, fordi jeg vil godt have det hele med. Og jeg har faktisk også bestilt nogle flere ting, som jeg faktisk kommer med på dage. Men jeg kan ikke blive ved med at udskyde, så jeg tænkte sådan, okay, så lad mig lave en setup-video for 2019 og 18, fordi det her det er jo... Det er i hvert fald 2019. Det her, det er så mit setup ser ud, og det er det, jeg sidder og streamer ved, det er det, jeg sidder og gamer ved, og det er det, jeg sidder og redigerer ved. Og jeg vil ligesom gå igennem, hvad det er, jeg sidder og bruger, og hvorfor jeg bruger det, og så videre. Så, ja, det vi første vi har herovre til venstre, det er min Shure SM7B, som er en vanvittig nice mikrofon at have. Der er rigtig mange sådan store streamers, der bruger den, og jeg bruger den selvfølgelig også selv. Det gør jeg en af den grund, at den skulle egentlig være lidt god til sådan mere close veje, men der er ikke så meget echo herinde i mit rum. Og det er mest på grund af, at jeg har sådan et guldtip her, som er sådan et væg-til-væg guldtip. Og det var også rigtig godt i forhold til lyden, fordi så dæmper det en masse, fordi så har jeg ikke sådan fire betonvægge, og så skyder jeg lyden over det hele. Så jeg har sådan en ret lyddødt gulv, og så har jeg også en seng og sådan noget. Så det er godt at have sådan en lille værelse, hvor der er en masse ting, der ligesom blokerer lyden. Så det er nice mikrofon. Her. Og så til mikrofonen, der har jeg så sådan en pult her. Det er en DBX286S. Der står selvfølgelig alt ned i beskrivelsen, hvis I er mere nysgerrig om det hele. Står også inde på min Twitch-kanal. Og den bruger jeg til at... det er en kompressor. Og hvad den gør egentlig sådan, at når der er et vist lydniveau, som der kommer ind i den her. For eksempel, hvis jeg sidder og snakker lige nu, så lukker den lyd ind. Men hvis der kommer under et vist lydniveau, så lukker den lyden. Og så kan man sidde og indstille på nogle forskellige ting og sådan noget. Der er nogle frekvenser. Alle mulige lydteknisk noget. Hvis I har fysik, så ved I nok, hvordan det fungerer. Og så har jeg så under min skærm her, har jeg sådan en lille lydmixer. Steinberg UR242. Og det er rigtig nice lydkort her. Der er også noget software til, som man kan gå ind og ændre i. For eksempel hvis man går herind, så er der sådan et stykke software her, og så går man ind her, og så er der en masse små ting, man kan pille med. Det er de mine settings, jeg har der på. De er egentlig meget specifikke i forhold til, hvordan jeg sidder, og når jeg sidder og streamer og snakker. Og så også i forhold til mit værelse og sådan noget der, mit environment. Så man kan godt tage de settings der og bruge dem, men det er ikke sikkert, at de lyder lige så godt, fordi jeg sidder i et vist størrelse lokale. Der er en vis mængde af lyd, der bliver ligesom dæmpet på grund af, at jeg har for eksempel gulvtæppe her, og jeg har ikke betonvæg og sådan noget. Så er der noget vist lyd, der ligesom... Lad os sige, at du er på et værelse, der bare er ren betonvæg, så vil lyden lyde rigtig mærkeligt, hvis man har samme settings. Jamen, jeg har også en Google eller en Apple HomePod, så det er faktisk rigtig god at spille musik på. Det er nok den bedste højttaler, jeg nogensinde har hørt i forhold til sådan penge og i forhold til størrelse og sådan noget. I forhold til det er ligesom en Sonos One, bare en lille smule større og sådan langt bedre. Men ja, nok med det. Det er i hvert fald mit lydstyr, og så har jeg selvfølgelig et Audio-Technica M50X headset. Og det har gået igennem mig tykt og tyndt. Det er nok det ældste, jeg har i hele mit setup på nær webcam og tastatur næsten. Ellers så ja, det er nok det eneste, jeg har, fordi det er bare en go-to headset. Hvis jeg skal anbefale noget headset, og det kun skal bruges til lyd, man kan selvfølgelig der er ikke mikrofon i. Hvis det kun skal bruges til lyd, så kan jeg 100% anbefale det. Og det sidder godt. Det lyder fucking godt, så ikke nogen problem der. Og ja, så har vi ligesom det, jeg sidder gamer med. Det er et Corsair K70 keyboard, rigtig snavs og rigtig snasket, men det har været et lækker keyboard, fordi det ikke ser herude i siden, der kan jeg skrue op og ned for lyden på computeren. Og så kan jeg også mute lyden, og jeg kan tænde musikken, og jeg kan skifte musik og sådan noget. Så det er rigtig godt, når man sidder og streamer, fordi jeg sidder og hører meget musik, når jeg sidder og streamer. Så jeg kan sidde og skifte på det, det er rigtig nice. Så har jeg en mus her, det er en Logitech Pro Wireless, tror jeg bare den hedder. Jeg tror ikke, den hedder bare Logitech G Pro eller sådan noget, tror jeg den hedder. Og det er en trådløs mus, som ikke vejer en skid overhovedet. Og det fede ved den her mus er nok, jamen den er trådløs. Og der er rigtig mange, der tror, at trådløs er en dårlig ting i mus. Det er det ikke så flot mere, fordi teknologien er blevet så god. Så man kan sagtens bruge trådløs mus til at game på. Og så har jeg så en musemod, som er ret nice. Og den har jeg så fået sponsoreret af Logitech, det skal jeg også lige sige. Og keyboardet, det er faktisk også et, jeg har fået af Corsair. Men jeg havde et K70 med Red Cherry Switches, hvis I ved, hvad det er. De har bestemt navn. Og de hedder Red Switches før. På mit gamle keyboard, det stod i stuen. Og det her, det er så Silent Switches. Så de larmer ikke særlig meget. Så jeg har faktisk købt det i K70, der er derude, men jeg fik det her. Så det skal lige siges. Og mit lydudstyr, det har jeg købt helt selv. Bare lige så vi er. Det clearer det hele, fordi så er der ikke noget problem med hashtag reklame og sådan noget der. Musemon, den har jeg så godt nok fået. Men musen her, den har jeg så købt. Jeg fik faktisk en mus til at starte med, der hed G903. Men så vil jeg godt prøve noget nyt. Og jeg prøvede faktisk den her mus her, fordi den vejer rigtig lidt. Ligesom den der mus, som Ninja bruger, den der med lufthuller i. Så vejer den her altså rigtig lidt, og den er trådløs. Og det er bare, den vejer lidt, den er trådløs. Og så har den også en rigtig god sensor, så det er Logitech, de er rigtig gode til at lave mus. Og den her G Pro, den kan jeg sagtens anbefale, det er virkelig en lækker mus. Og jeg overvejer lidt at få et stort
Musemod, så jeg bare kan sidde og bruge det. Og så skal man bare oplade den her en gang hver uge eller hver halve uge eller sådan noget. Så den er nice, den kan oplade simpelthen. Det er bare en stor trådløs oplader til musemodden her. Så, eller til musen her, så tager man bare den her på, og så bum, så lader den. Så det er nice. Og så har jeg selvfølgelig også Stream Decks her. Jeg har faktisk en, der gemmer sig lidt herunder, det ved jeg ikke, om I kan se. Men jeg har en Stream Deck der, og det er faktisk min seneste køb. Det er en Stream Deck XL, det er bare en normal Stream Deck. Og hvad bruger jeg den til? Jamen I kan se her på, der har jeg en masse små ikoner. Og der er for eksempel sådan noget, der hedder Fullcam og sådan noget. Hvis man faktisk går ind i OBS en gang, så kan man faktisk, hvis man trykker der, jeg kan lige prøve at tænde mit kamera. Kameraet, det er også et Sony A6300 med en Sigma linse. 18-35mm, 1,8 f-stop. Det er noget teknisk noget, men det der f-stop der, det gør, at den skulle være meget god til at lave slør. Så ja, der kan I se mig, men hvis jeg sidder og trykker hernede på streamdækken, så kan jeg simpelthen sidde og skifte senere. Og det er det, jeg sidder og skifter senere på, når jeg sidder og streamer. Så den er rigtig lækker her. Jeg kan også sidde og starte Spotify-sangen. Og noget rigtig smart, jeg også lige har fundet ud af, at man kan med den, det er, at man kan skrue op for lyden i Spotify. Fordi normalt har jeg skulle tabe ud af spillet, skrue ned for spillet og så hoppe ind igen. Eller skrue ned for Spotify og så hoppe ind i spillet igen. Nu kan jeg bare trykke her, og så er den fuld knald hernede i på Spotify, så kan jeg trykke ned igen. Og så er den ligesom, så er bare en mindre dernede. Så det er, hvor lækkert at man kan det. Og så har jeg også en, jamen det er også, så kan jeg også sidde og mute mine mikrofoner på og sådan noget. Så der er en masse ting der. Og så over på min anden streamlæg, der skifter jeg for eksempel spil ind på Twitch. Hvis jeg sidder og spiller et andet spil, sørger for, at det bliver skiftet. Og så har jeg noget, hvor jeg kan trykke nogle keywords og noget sellout, hvor jeg skal dele min Instagram i chat. Og det er bare sådan, det var lidt praktisk i forhold til min stream og sådan noget der. Så det er det, jeg bruger den til. Så har jeg selvfølgelig også bag skærm her. To skærm her. Det er nogle jeg har fået af Acer. 165Hz 1440p. Jeg vil faktisk gerne bruge de her til at game på. Men når jeg sidder og streamer, så er en eller anden grund, og det er noget, jeg har fundet ud af igennem 2-3 år. Du kan ikke sidde og streame en 1440p-skærm, medmindre man har en streaming-PC. Så det er droppet. Jeg kører med en 240Hz ASUS-skærm i stedet for, som jeg også selv har købt. Så den der, den er sgu meget nice. Jeg havde egentlig købt den her, fordi jeg havde først en BenQ-skærm til 1500, den der klassiske BenQ 144Hz. Men farverne var rigtig ringe derpå. Så købte jeg den her i håb om, at farverne var bedre. Det var det ikke sådan rigtigt. Så nu har jeg siddet og ventet mig til, at farverne er rigtig lort derpå, fordi jeg forstår også, hvis man kan se her baggrunden. Jeg ved ikke, om det er muligt at se her, men i forhold til... Det er meget sygt. Der går den fra sort og så over til blå. Der er ikke rigtig sådan, der fader den ikke. Hvis man kigger herover, der fader farverne langt bedre. Jeg ved ikke, om man kan se det på kamera. Men her, der ser det altså lidt aggressivt ud, i forhold til når farverne de fader. Så ja, det er en ret. Farvemæssigt er det et ringe skærm, også når jeg sidder og redigerer sådan noget der. Så har jeg for det meste min tidslinje herude, og så har jeg mit preview derpå. De har ikke den bedste farve, men det er noget mærke skærm, den kan godt lide. Og så har vi selvfølgelig mit monster af en PC her. Det er, jeg kan ikke rigtig kalde det så meget udover min baby. Den indeholder en RTX 2080 Ti grafikkort. Der er det Gato HD60 Pro grafikkort, eller capture card, som jeg bruger til min webcam. Og det har jeg også fået. Så resten af computeren, der har jeg egentlig også købt det hele selv, så vidt jeg kan huske. Der er noget RAM i, det skriver jeg også ned i beskrivelsen, jeg kan ikke huske det hele. Og så er der en 9900K, som er en 8-kernet processor. Rigtig lækker CPU, fornuftig til at game på og streame på og sådan noget der. Dog så skal det siges, at jeg streamer selvfølgelig ikke med den her, det er den jeg sidder og spiller på. Jeg har en anden computer, for nu tror jeg har gået igennem det hele. Jeg har en pixel her med en pixelstander på, det er bare en trådløs oplader. Der er ikke så meget at sige der. Jeg tror også, jeg har været gået igennem det hele nu. Webcamet er et Logitech C922, men det bruger jeg ikke rigtigt. Så hvis man går herud, så har jeg et, hvad der ligner meget bistand setup, og det er det i stuen. Jeg har ikke så tit, så det skal ikke se spændt ud. Jeg har et setup her, hvor jeg har et gammelt HyperX-tastatur. Så har jeg en mus, og så en mus og så en skærm. Fordi det der er her om bagved, hvis man kigger her om bagved, så er en masse ting til at stå. Det er en computer, som jeg har bygget for. Jeg tror, jeg har lavet en video, der hedder Bygger Danmarks Vildeste PC. Den er også ret vild, og den er faktisk så vild, at jeg bruger den kun til at sidde og streame med. Så det vil sige, når jeg sidder og streamer, så sender jeg signalet derind fra via et internetkabel, der går hernede i. Og så ind i PC'en, det hedder NDI. Jeg har lavet en video om, hvordan det virker. Og så sidder den simpelthen og sender signalet ud, fordi på den måde, så er det, at i stedet for, at jeg sidder og spiller, og den sidder og streamer samtidig, fordi så mister jeg lidt, når jeg sidder og spiller. PC'en der bliver ikke så stresset, fordi jeg lader den her gøre noget af arbejdet, som den der i mange tilfælde, hos måske jer, hvis I sidder og streamer, så laver den jo arbejdet for jer. Men det har jeg simpelthen lagt over på den her computer, så den tager alt det hårde arbejde, mens den er den bare får lov til at game. Og det gør, at min stream den kan køre meget bedre, samt at jeg ikke behøver en streaming-PC, hvor der er capture card i. Fordi jeg kan sidde og skifte alle mine scener herinde på, jeg har OBS over på den her skærm her. Så alt kører, ligesom hvis I streamer derhjemme, normalt. Men min performance i spillene er så meget bedre, fordi jeg har fordelt arbejdsprocessen. Så det er en rigtig fed måde at gøre det på, og jeg har været rigtig tilfreds med den. Især efter jeg har fået den her skærm her, fordi den har virkelig bare gjort, at det kører fuldstændig silke smooth nu. Fordi at, det var også det eneste problem, det var at de her skærme her, fordi det var 1440p, så var der lidt problem med lag og sådan noget der. Så ja, det var egentlig mit setup. Jeg har selvfølgelig også en gamingstol, den skal man selvfølgelig, det er prikken over i. Så har jeg også lige en playbutton derovre, en playbutton herovre. Skud til Jack Second.
Så den ligger så fint og hyggeligt der. Det kan være Balder får den en dag. Men ja, jeg har en gamerstol her. Den er også sponsoreret. Sponsoreret, det ved jeg ikke. Hypex, jeg skrev faktisk en tweet på et tidspunkt, hvor jeg sådan var, hey, nu er du gerne befalt en ny stol. Så var god gamle Tobias fra Hypex, han var lige sådan, ved du hvad, du vælger lige en stol for vores side. Så var jeg sådan, god stil. Og så valgte jeg den her, og det er faktisk en meget udmærket stol. Jeg ved ikke, hvor meget den koster. 2500 kroner, tror jeg, eller sådan noget der. Men i forhold til den, jeg havde før, som var sådan en Paracon-stol, der kostede 1300, så det var den halve pris. Så er der langt mere komfort i den her. Den her nakkestøt, den får jeg ikke rigtig brugt så meget, men den er rigtig lækker at sidde i. Jeg har ikke rigtig haft så mange problemer med den i forhold til min gamle stol. Så den er sgu udmærket. Den er måske lidt, jeg ved ikke, om det er dyrt for en stol, 2500 kroner. Det er i hvert fald en udmærket stol. Jeg har brugt den flittigt lige siden. Jeg har i hvert fald ikke været utilfreds med den i forhold til min gamle stol. Der var der godt nok nogle problemer engang imellem, synes jeg. Så ja, jeg ved sgu ikke, om der var så meget med mit setup. Hvis der er, må I altid bare spørge nede i kommentarfeltet. Ellers står der nok også en ting, nogle ting nede i beskrivelsen, som I kan tjekke ud, hvis I er nysgerrige på det. Mit lys, det skal man selvfølgelig også lige huske. Det er også en del af setupet, kan man vel sige. Philips Hue. Philips Hue lamper op i loftet også. Der er sgu ikke, der er spil med og sådan noget. Der er faktisk en edderkop. Nå, og så har jeg noget Lifix her. Det er også spons. Så det er en LED-strip-agtig ting. Jeg tror, den hedder Lifix Beam. Det er LIFX spons. Det er udmærket. Jeg har haft det problem med at få det til at køre ordentligt. Jeg ved ikke, når jeg kører det via appen, så kører det ikke lige så cirkelig smooth, som jeg har set Gex og Max og sådan nogle andre har haft det til at køre på. Så det kunne have kørt bedre, tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg satte det op forkert, eller om det er bare mit wifi, der er mærkeligt. Så min favoritgang kommer og fikser mit wifi om en måneds tid, så det er altid lækkert. Så har jeg en helvedes masse nanolip, for jeg har en masse nanolip her. Jeg har 18 her, og så har jeg også 18 herover over min seng. Og hvis man nu skal være lidt fræk, har jeg godt. Der er også 18 her. Hvis man skal være lidt fræk, kan man lige ændre mood her engang. Hvis man skulle rigtig lækker, så skulle man bare have haft Google Home til det. Men min Google Home, stiger lidt... Nå, min Google Home, stiger lidt... Bitch lasagne! Jeg skulle have sat det der romantic mode på, men det... Jeg har navngivet den seng med min Google Home i engelsk. Jeg har ikke sat det så godt op i nogen. Jeg tror på et tidspunkt, hvis jeg engang føler det, så skal jeg nok lige sætte det hele ordentligt op igen. Men jeg har simpelthen så mange Google Home, så jeg har en Siri, og jeg har en Google Home deroppe, der ikke kan snakke engelsk, eller ikke kan snakke det danske, og jeg har også en her, der ikke kan snakke dansk og sådan noget der, så der er lidt af hvert. Men ja, jeg håber, I nød den her video, og som sagt, alt det står nede i beskrivelsen, hvis det ikke står der, så må I lige rette mig ned i kommentarfeltet, så skal jeg nok få det tilføjet. I hvert fald, tager vi lige som en af video. Danmarks vildeste gamer setup, det tror vi snakker lige. Danmarks bedste streaming setup, det tror vi snakker også lige, så ja, vi ses i næste video.